Ja, vi er jo her på Peter Bottervej nummer 52, vejen ned til havet. Og Frank kom til verden i 1970. Og han oplevede så huset, da det var helt færdigt. Og når det var regnvejr, jamen han elskede at sidde herude i sit regnvejrstøj og pjaske i vandpytterne. Og ind i haven, jamen så tog han jo trillebøren for eksempel og fyldte den med jord, og så tog han vandslangen og hyggede sig gevaldigt derinde. Og det var Franks første 5 år, og det var gode 5 år for et lille barn.